Nå, det giver jeg mig ikke. Hvad for en var din egentlig? Sådan der. Var den der? Okay. Okay. Ja. Safe. Au, for salvan. Den der. Safe. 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 Yay. Safe. Der er kun 2 tilbage. Så taber jeg jo igen. Hvorfor? Hvis man mindre var valgt den der. Hvis jeg tager den der, så er jeg død jo. Safe. Ej, valgte du også den? Mm. Ej, vi valgte den sammen. Nu skal du spise den. Fordi jeg har set. Præcis. Nej, du kan ikke lukke far ved at spise den. Hvad er det? Hvad er det, du kommer i? Hvad kom ingefær i? Var det sjovt? Ja. Hvor spiser du den ikke? Ingefær.